Det har været sådan, at faktisk for 1,5 år siden, der blev jeg opereret for kræft og kom i kemobehandling. Og så for et år siden, der kunne jeg ikke løbe 50 meter. Så jeg synes, det er rigtig dejligt at kan løbe de her 10 km løb nu. Ja, vi er egentlig sådan i bund og grund en rigtig løberfamilie. Jeg har 5 børn, hvor de fleste af dem løber, og nogle også på højt plan faktisk. Jeg løber for at få et afbræk for hverdagen. Jeg synes, det er rigtig dejligt at komme ud og få ro på, og når man kommer hjem igen, så føler man, at det hele det kan starte forfra. Det er skønt, og det får det hele til at kunne hænge sammen. Hvis jeg ikke får min løbetur, så har jeg svært ved at overskue min hverdag. Det er dejligt. Jeg får det bedre, når jeg løber, og så løber jeg for konkurrencen. Jeg vil bare gerne blive bedre og hurtigere og være den bedste, så det er derfor, jeg løber.